I denne her video, der vil jeg vise, hvordan jeg tager garnet med op, når jeg strikker striber, så jeg slipper for at hæfte hver gang, og at jeg stadigvæk har en nogenlunde pæn kant. Jeg har lige strikket to pinde med den gule, og jeg er kommet tilbage, hvor min tråd den hænger. Og når jeg så skal til at strikke med den nye farve, så lader jeg den gamle farve hænge. Og foran her, så tager jeg den nye farve op. Og den gamle farve, den hænger her. For at være sikker på, at den her maske herude, den ikke bliver for løs, så strammer jeg lige en lille smule til. Men ikke så meget, så jeg strammer alle mine masker stramme. Bare en anelse. Sådan, så det ikke hænger og er løst. Og så går jeg ellers bare i gang med at strikke. Jeg tænker ikke så meget på, hvad der sker med den gule nu. Den tynde, jeg lige har strikket med. Det ordner jeg, når jeg kommer tilbage og skal strikke med den igen. Når man strikker retriller på den her måde, hvor man strikker to pinde, og så har man en rille, og så bytter farve over i begyndelsen af pinden her på retsiden, så får man sådan nogle fine striber her fra retsiden, og fra vrangsiden, så bliver de lidt mere melerede. Og så kan man jo så beslutte sig for, som strikker, hvad for en af det, man synes, der er den pæneste. Hvis du nu strikkede med tre farver, så vil du hele tiden have en tråd hængende i hver side. Så er det stadigvæk samme princip, der gælder, når du skal skifte farve. Det er nemlig, at du lader garnet hænge og tager den nye farve forfra og trækker den op. Lige trækker en lille smule til, så du har strammet, så der ikke hænger noget og er løst. Og når du har strammet eller strikket de to første masker, altså hvis vi nu forestiller os det her, det var de to første masker, 1 og 2, så kan du lige give et lille stram igen, for ligesom at stramme maskerne til, så kanten ikke bliver for løs. Men pas på, at du ikke strammer for meget, fordi så bliver kanten også for stram, og det er heller ikke så pænt. De her neonfarver her gør sig ikke super godt på video, men jeg håber, at videoen den giver mening alligevel. Og hvis du tænker, hvad er det, Charlotte hun sidder og strikker, så skal jeg da lige vise det. Jeg er ved at lave sådan en opskrift på nogle pulsvarmere, hvis man nu har fået sådan et lille bitte minifed garn af noget enormt lækkert håndfarvet garn, og det har jeg her, det er Hedgehog. Og man så måske lige har en rest mohair, hvordan man så kan strikke dem sammen og få de her super lette pulsvarmere. Og hvis du tænker lige nu, dem vil jeg da gerne strikke. Hvad er opskriften? Så skal du bare høre her. Opskriften den er, i forhold til det her, det er sokkegarn og tynd mohair. Så har jeg pin 2 mm. Og jeg har slået 53 masker op. Og jeg strikker 40 retriller, altså 80 pinde. Og så syrer jeg sammen her, så jeg har plads til tommelen. Det her stykke her, det har jeg vurderet. Hvor højt vil jeg gerne have, at de går op på min hånd her. Nu tager jeg dem på igen, så du bedre kan se. Hvor højt vil jeg gerne have, at de går op her? Hvor meget har jeg brug for i forhold til min tommel? Og resten, det har jeg bare syet ned. Og jeg har jo bare syet sammen med helt almindelige maskesting. Super, super let. Og jeg har valgt at have den melerede side ud af. Jeg kunne også have valgt at have den anden side ud af, som du kan se, der har nogle striber her. Jeg kunne også vende den om sådan her. Og så have dem som sådan nogle lidt korte nogen. Så skulle jeg ikke have haft min ende hæftet her, vel? Og så folde dem om sådan her. Men det er jo en smagssag, hvad man vil have. Jeg vil have den melerede side ude. Og de er rigtig gode lige nu her, hvor det hverken er for varmt eller for koldt i efteråret. Glem ikke at give den her video en tommel op, hvis du kunne lide den. Og skriv en kommentar herunder med, hvilken type video du gerne vil se næste gang. Og hvis du ikke vil misse en eneste strikkevideo fra mig, så går du ind og trykker lige på min kanal. Og så giver du et lille klik på klokken her på YouTube. Og så vil du få en besked på din telefon, næste gang jeg uploader en video. Rigtig god strikkelyst. Ha' det rigtig godt.